Nei. Jeg heter Mikkel Mossfeldt. Hva heter du? Hyggelig. Ja, nå som vi er inne på min hjemmeside, så kan jeg jo fortelle litt om meg selv. Jeg er skuespiller, utdannet i København på Filmteaterskolen Holberg. Jeg er halvt dansk, så jeg har ingen problemer med teltesk. Det kan du godt høre, ikke? Nej, det er ikke sådan lige til at være spændt fast mellem to forskellige kulturer. Det siger jeg. Nok om det. De sidste par år så har jeg forsøgt at udvide min kompetence i form af klovning. Klokkeklovnene tog mig ind i varmen, og snart er jeg klar. Klokkeklar. Men størst forventninger knyttes til min ikke ubetydelige gjesterolle på Hotel Cæsar, som første gang figurerer på TV den 8. oktober. Ta en titt og se hva du synes. Takk for praten.